I den her video vil jeg vise, hvordan man rigger de forskellige gummidyr til med forskellige slags krog. Jeg har taget nogle gummidyr frem fra æsken her, og jeg har taget nogle kroge frem også. Og så vil jeg vise, hvordan man rigger dem til korrekt. Hvis vi starter med leech, så tager vi lige en helt normal krog, hvor der ikke er nogen tungsting på, der er heller ikke nogen splitring på. Så gør man faktisk bare det, at man tager gummidyret og krogen, så trækker gummidyret ind igennem spidsen, og så der, hvor det svinger, så begynder man faktisk at trække krogen ud igennem gummidyret. Og glider den hele vejen op igennem skaftet her, og op til kroget. Har man bundet sin hovedline på, så kan man godt trække gummidyret ind over knuden, så sidder den bedre på. Det er den ene. Giver vi der. Den næste her er en krog med en splitring på. Man gør det samme, trækker gummidyret ind igennem året, eller ind igennem spidsen, og der hvor det svinger, presser man den ud igennem fra bunden, og trækker den hele vejen op til splitringen. Og med en tungstenshoved, det samme princip, trækker gummidyret op til, hvor krogen den bøjer, og når den er omkring midtvejs der, presser den ud igennem. Og så kører den hele vejen op til tungstenshovedet. Det var leech. Hvis vi så kigger på juicy jig, som er måske lidt mere kompleks, så er det faktisk igen, hvis vi tager en almindelig krog uden tungstenshoved, eller splitring, så tager jeg og holder så halen vender væk fra mig, og så presser jeg krogen ind i gummidyret, også til der, hvor den svinger, og så derfra presser jeg den ud nedefra igennem gummidyret. Og så er det bare at presse den hele vejen op. Og igen her, hvis du har bundet din line på og en knude her, træk den gerne ind over knuden, så den holder bedre fast i dit gummidyr. Det er vigtigt med juicy jig, at der stikker meget ud af krogen. Det her det er med til at sikre, at den ikke roterer om sig selv. Hvis vi tager en krog med en splitring på, igen holder gummidyret væk fra mig selv, trækker den ned igennem til hvor den bøjer på krogen, og så presser den ud igennem. Og så bare hele vejen op til splitringen. Og I kan se, at den stikker stadig meget ud, selvom det er en lidt mindre krog der. Og den sidste, det er med tungstenshoved. Gummidyret væk fra mig. Og pres den ned igennem. Og ud igennem kroppen. Og hele vejen op til tungstenshovedet. Pres den godt op. Og igen, der er masser af krog, der stikker ud, så gummidyret det roterer om sig selv. Det var sådan set det. Hvis du har nogle spørgsmål, så læg en kommentar under videoen.